Alex, velkommen tilbage til vores 1.15 modded let's play her. Jeg har lavet en ny tilføjelse her, vi kan lige prøve at kigge ind. Jeg har sat to blaze spawners op herinde, og så har jeg lavet nogle af de her conveyor belts. Oh, nu skal lige sørge for, at de ikke ser mig. Spise den der ting. Sådan. Jeg har sat nogle conveyor belts, som skubber mobs ind til de her plader, som de træder på, og så dør de og dropper deres blaze rod, som så bliver samlet op af sådan en hopper ting og putter dem ned i den der barrel der. Så jeg vil bare lige vise jer, at jeg havde lavet den der. Det er bare en lille ting, og den er herop lige ovenover min base. Så når jeg står herover og tager ting ind og ud af mit storage system, så kan I høre, så kører den lige derop. Så det er meget fedt, så skal jeg ikke grind efter dem længere. Men noget jeg tænkte, at jeg skulle prøve at lave i dag, det er en træfarm. Og jeg tror, jeg vil prøve. Jeg har gravet en ny lille gang her på siden af mobfarmen. Hov, har jeg egentlig fået centreret den? Det har jeg. Godt nok. Og hernede har jeg lavet et lille rum, som jeg tænker, vi skulle prøve at bruge. Jeg vil prøve at bruge de her logistical pipes her og se, om de duer. Jeg ved ikke, om de forbinder til det, jeg håber, de forbinder til. Nemlig de her hopping bonsai ting. Binder den til den. Det kan godt være, at vi skal bruge vores den her configurator her. Hvordan er det nu? Skal jeg holde shift ned og scrolle, og så står der rotate, empty, configure, items, wrench. Måske er det den. Hvordan bruger man den? Det er ikke sikkert, at den forbinder sig den. Lad os prøve at hente en kiste og se, om den vil forbinde til den i stedet for. Fordi så kan vi måske suge de der items ud. Chest. Bare på at tage en af dem her med. Prøv at tage en af de store med, hvis vi nu lige ikke ved, hvor vi skal opbevare det. Lad os prøve at se her, om den vil forbinde til en kiste. Boop, det gør den. Men den vil ikke forbinde til dem der. Hvordan kan jeg egentlig... Hvordan der står mode, wrench, rotate, empty, configure... Fluid items. Redstone sensitivity. Nå, ikke den. Oh, nej, nu tog jeg den af. Det var ikke meningen. Jeg ved ikke, hvad man bruger dem her. Men den forbinder jeg i hvert fald til den der. Hvis jeg så putter noget i kisten. Lad os sige, at den har et sted at komme hen. Lad os sige, at de kan komme herover. Så putter noget i den her kiste her. Hvad sker der så? Ingenting. Hvordan får den til at... Jeg kunne få den til at push og pull på et tidspunkt. Jeg ved ikke, hvordan jeg gjorde det. Wrench, rotate, nope, empty, configure, energy, gases, fluids, items. Det kan være, jeg bare skal... Det kan være, jeg bare skal have en tom hånd, måske. Jeg ved ikke, hvordan jeg configure dem her. Hvad er de fra? De er fra Mechanism. Åh, nej, det var ikke det, jeg ville. Nå, det kunne jeg ikke få lov til. Mechanism. Er der en eller anden form for wrench herinde? Men det er her, jeg har lavet den her configurator. Jeg troede egentlig, det var den, jeg skulle bruge. Det kan være, hvis nogen af jer, der ved det, så kan I fortælle mig det. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad halvdelen af de her ting, det er. Nå, det må jeg lige prøve at rode lidt med. 2 sekunder. Aha, det lykkedes. Okay, så det man skal gøre, den her nede, emote her nede i bunden, den må ikke stå på, den må ikke stå på wrench, fordi så samler du ting op. Den skal stå på en af de her configure items, for eksempel. Og så kan jeg holde shift ned, og så klik på den her. Og så skifter den mellem push og pull. Og den putter dem ind i alligevel. Og den her, den er sat til, hvad sker der her? Den der, den er sat til at pull, så bliver de skubbet ind i den herovre. Det er smart. Okay, fedt nok. Jeg er nødt til at slå op på nettet. Det gør man nogle gange. Jeg kom lige i tanke om, jeg lige viste jer slet ikke de der de her conveyor belts her, som jeg bruger op i Blaze Farmen. Jeg tror nok, jeg har nogle af dem tilbage. Altså, jeg lavede en del. De er ikke så dyre. Hvis vi prøver at tage herovre, så skal vi bruge plastik, som vi lavede i starten, og så jern og redstone. Og så sætter du dem bare ned, og så når du går på dem, så bliver du flyttet. Eller du kan smide items på dem, og så bliver items flyttet. Så
Det er dem, jeg har brugt. Hvor rører de der hen? Rører de herind? Ja, sådan. Så dem, jeg har lavet og brugt deroppe. Undskyld, jeg er lidt forstoppet der i næsen. Så, men I må se, om I kan overleve. Jeg håber også, jeg gør. Så nu kan vi i hvert fald... Vi kan i hvert fald tage tingene ud af en kiste. Men hvad med de her hoppers? Skal jeg måske... Se, hvis jeg trykker på midten af den, så kan jeg skifte farve på dem. Nu skal vi lige hele vejen rundt til den anden. Hvor er det? Det var efter black. Sådan, ja. Jeg tror ikke, den kan tage... Den er ikke forbindet til den der. Så jeg tror ikke, vi kan gøre det på den måde. Men måske kan vi... Hvis vi lige tager den her ned. De er svære at ødelægge af en eller anden grund. Hvis vi lige tager dem her væk. Nej. Nis. Se nu. Det er, når jeg har den her... Overextractor, eller hvad hedder den? Hvor jeg kan mine alting på en gang. Så kommer jeg til at gøre det her nogle gange. Også hvis jeg bare miner for eksempel jern eller et eller andet. Og så jeg rammer ved siden af, så miner den bare hele væggen væk. Ligesom det her. Sådan. What? Hvordan er jeg en? Nå, jeg mangler åbenbart en. Fyld med det. Der. Og der. Der. Sådan. Nå, den står der. Ups. Men hvis vi nu gør det her, så i stedet for. Så jeg tager dem her op. Og så skal jeg ikke have den der lige der. Og så kan jeg bruge de her hernede måske. Sådan. Og jeg tænkte på, at hvis jeg ikke kunne få det til at fungere, så måtte jeg bruge en... så måtte jeg blive nødt til at bruge hoppads. Men det lader sig, at det her det fungerer. Kan jeg så putte den her ovenpå nu? Sådan. Og så hvis jeg putter en dirt i. Sådan. Og så en sapling. Lad os så prøve at se, om det dur, om jeg putter det dernede i, og om det så kan blive taget ud. Kom så, voks lidt, ven. Yep. Og den røg dernede i. Okay, så skal vi se, om vi kan få det ud og blive puttet ind i... jeg tror, jeg vil lave sådan et lille drawer-system hernede. Jeg tager nogle drawers med hernede. Og så, mens jeg skal have nogle flere kister her henover, der er faktisk noget, jeg vil teste, om der dur, fordi dark oak, hvad hedder de der? Ja, dark oak, dem skal man normalt plante 4x4, nej 2x2. Men jeg ved ikke, om man kan plante dem med dem her. Om det fungerer. Det må vi lige finde ud af. Sådan. Kønt er det ikke, men det er lige sådan, det bliver. Og så vil jeg se, om vi kan prøve at plante andre ting også, som for eksempel kaktus og andre lignende ting. Vi skal lige have dirt i. Sådan. Og så birch og dark oak. Det ser ud som om det fungerer. Fedt. Jungle. Oak. Og spruce. Sådan. Så kan de stå her, og så kan de alle sammen stick. Okay, birch. Okay, vi begynder også at få bladene og sådan noget. Det er godt. Se, den vil gerne vokse, den der dark oak. Får vi sådan noget dark oak wood, eller får vi kun pinde? Forløbigt kun pinde. Okay. Og så vil jeg prøve at lave sådan en draw. Jeg ved ikke, om jeg skal nok have en draw controller for at putte dem ind i de draw kasser, jeg vil prøve at sætte op herover. Jeg ved ikke, hvor mange vi får brug for. Vi har nok brug for en del. Så hvis vi nu gør sådan her. Og så putter dem her ind. Sådan. Hey, det passede lige. Så skal jeg nok have den her til at pege ind i en draw controller. Lad os lige lave sådan en. Hoppe. Draw controller. En controller. Den der. Og hvad mangler vi? Vi mangler en af de der drawers. Okay, så skal vi have nogle af dem her. Og der har vi ingen af dem her. Det laver vi lige nogle af. Sådan. Og så skal vi have drawers. Jeg kan slet ikke stave det. Sådan. Vi laver bare nogle af de billigste her. Og det har vi ikke noget okud til. Det går godt for mit hold. Sådan. En af jer. Sådan. Så laver vi flere af dem her. Og nu har vi ikke nogen kister.
tests. Det er flot. Så, det skal nok lykkes på et tidspunkt. Sådan. Og så skulle vi have mere oakwood, fordi nu har jeg brugt det hele til at lave de der... til at lave kisterne. Sådan. Så brænder vi igennem en hel masse nu, men ja, det gør ikke så meget. Og så skal vi have dem derind, og så skal vi lave... controlleren. What? Nå, jeg fik aldrig lavet de der... dem her. Okay. Jeg laver bare nogle stykker. Sådan. Og min slange skræmte lige ud af mig. Den står i sit terræ her ved siden af mig. Nogle gange, når den kravler rundt, så puffer den til ting, og så bliver jeg forskrækket. Men det er nu meget hyggeligt at have dyr, husdyr, synes jeg. Kan vi måske sætte den nedenunder, måske hernede? Det kunne være spændende at se. Og så vi tager dem her. Og så skal vi have dem her nedenunder til at... pull for alle dem her. Og jeg kan selvfølgelig ikke se noget. Lige lidt længere tilbage. Sådan. Og så var det... push, pull. Er der ikke noget? Der er ikke noget af den der. Okay, fair nok. Aha! Nej. No. Don't do that. Jeg futter lige rundt imellem alle kasserne her. Se om de kommer herover, om de finder et sted at være. Det ser sådan ud. Okay. Og hvad kommer der nu? Kommer birch og alt muligt. De her pipes her, det er de langsomste, der er. Men man kan opgradere dem til nogen, der går hurtigere. Så dem her, de gør 1 meter i sekundet. Altså den flytter blokken fra en til en anden på et sekund. Men der er nogle af dem, der... du kan lave dem helt op til 10 meter i sekundet. De flyver igennem. Men det her tror jeg ikke, vi har brug for i den her farm her. Okay, men det ser ud som, at det her, det fungerer. Det er fedt. Hvad skal vi prøve den der? Hvad kan vi ellers vokse? Det vil jeg lige prøve at tænke over. Og så vil jeg lige pynte det her lidt mere. Nu har jeg prøvet at tage nogle andre ting med herned. Lad os prøve at se, om vi kan vokse endstone, om vi kan få lov til at putte det i. Det kan vi godt. Kan vi så vokse chorus fruit? Ikke med den der i hvert fald. Hvad med den der? Oh. Det kan vi godt. Og hvad, så får vi vel de der chorus tingeling. Okay, vi fik ikke noget der. Okay, det var fedt, vi kan nu. Så tænker jeg med soul sand måske. Ho. Kan jeg ikke få lov til at... den kan jeg ikke få lov til at putte i. Okay, så vi kan ikke lave en... vi kan ikke putte nether ward i. Hvad så med nogle af de andre ting her? Hvis nu putter dirt i, kan jeg så putte... for eksempel en mushroom i? Nej. Hvad med en almindelig seed? Wheat seed? No. Melon? Nope. Cocoa bean, den skal nok være på... den skal nok være på noget andet. Pumpkin? Nej. Potato? Det kan jeg heller ikke. Okay. Jeg rydder lidt op i det her. Så vi har alt træet herover, og så saplings. Og så bladene, vi også får. Og så pinde, og så de der, det er bare sådan nogle placeholders. Der skal vi nok have... den her, den giver ikke noget som helst, åbenbart. Jeg ved ikke, den står bare og vokser. Jeg kan vide, hvad den ender med at give. Det ved jeg ikke. Nå. Hallo? Nej, jeg ser ikke ud, som om vi får noget. Ellers så futter det et eller andet sted hen. Jeg ikke ved, hvor det ender henne. Lad os prøve at tage en af dem der ud. Jeg tror bare, den putter... før jeg putter de her placeholder i, så putter den bare pinde i dem alle sammen. Eller et eller andet tilfældigt. Men det ser ikke ud, som om der kommer noget fra den her... Okay, jeg fandt ud af, hvor det var rent. Det hele røgn i den her. Inklusiv de her to items. Så dem tænker vi kan prøve at putte herover. Sådan. Og så se om 5 og 3, om der kommer flere. Så jeg satte den til at tømme den her. Fordi den blev ved med at putte alle ting herinde i. Det skal den selvfølgelig ikke. Ja, den er i gang med at tømme. Det synes man, om det fungerer. Jeg har flyttet den her herover, fordi... de der pipes, de forbandt der op til den der, så... men jeg tror, det er det. Okay, jeg vil prøve at lade den køre lidt, og så se, om vi får nogle flere af de der ting.
Det fungerer fint. Se, vi får masser af de her ting her. Det er fedt. Jeg bliver nødt til at sætte en ekstra tom kasse herop, fordi hvis ikke der er en tom kasse, så kan den ikke finde ud af at putte sticks herover. Der er ingen anelse om hvorfor. Men når der er en ekstra tom kasse, så går det fint. Så dem må lige være der. Det, jeg putter den under gulvet først, men jeg tænker, hvad nu hvis du ryger et eller andet ind i, som jeg ikke vil have derude, der skal ud derinde i. Det vil ikke være så godt. Nu skal vi bruge nogle upgrades til de her drawer upgrades. Hvor mange har vi af dem her? Hvor mange kan vi bruge? Vi skal nok bruge en del faktisk. 64. Så skal vi starte med at lave, hvad er det for en? Den der, Void Upgrades. Okay. Og der skal vi have, hvor mange havde vi dernede. Så skal vi bruge en del af dem. Hov, har vi ikke mere obsidian? Ja, det duer da ikke. Prøv lige at vente. Det må vi lige gøre noget ved. Jeg ved lige, hvor vi kan skaffe noget obsidian henne. Dut. Ante portal. Så slår vi herop. Og... okay, godt. Jeg har ikke fået... nu kiggede jeg på nogle af dem. Jeg har ikke fået lavet en vej derovre endnu. Det kan være, jeg skulle gøre det snart, faktisk. Kan I ikke lide? Lad mig være. Det var en fejl. Undskyld! Vi skal bruge noget obsidian. Sådan. Hvad fik vi der? To stakke. Ja, vi får max. To stakke, når jeg miner her. Hvad? Nå, jeg kunne ikke finde ud af, hvad det var. Så var det en enderman, der gik der. Okay, jeg miner lige noget... Jeg miner lige noget obsidian her. Kan jeg... Ej, jeg fik kigget på en af dem. Okay. Hop. Det er simpelthen så smart. Jeg har ingen raketter, men jeg kan stadig flyve. Det er fedt. Jeg tror, jeg tager den en af dem her. Nej, det gjorde jeg ikke. Heller ikke denne gang. Aha, jeg er god til at flyve. Så er jeg hjemme igen med et helt inventory fyldt med obsidian. Altså, jeg hentede 1000 af dem. Det var godt nok. Så vi skal bruge... Der er... Hvad var det, jeg sagde? Der er 21 af de der dernede. Af de der kasser dernede, så vi skal bruge i hvert fald, lad os se, hvis jeg laver 24 hver, en mere, og så skal vi bruge dem her, ja, nu kan jeg heldigvis få emeralds helt vildt billigt, så det er godt nok, jeg kan godt bruge dem, og grunden til at lave emeralds, det er fordi de upgrader 32 gange base value, i nogle af dem her, hvor jeg har upgradet for eksempel, hvor er min cobblestone, der har jeg en 8 gange upgrade i, fordi det var det eneste, jeg havde råd til på det tidspunkt. Men nu har jeg masser af emeralds, så jeg kan få alle dem, jeg vil have. Bare trade pinde og kul og alt muligt med de der gutter derovre. Og det vi så skal gøre, det er, at jeg skal i hver af dem her, så kan vi sætte en af dem der og en af dem der i. Fordi så kan der være 32 gange deres normale indhold, som er 2048. Jeg ved ikke engang, hvor meget det er. Det er rigtig meget. 64.000 eller sådan noget af hvert item. Og sådan en Void Upgrade, det gør, at når den er så fuld, så smider den resten væk. For der er ingen grund til, at den bliver ved med. På det tidspunkt, så tror jeg ikke, vi har brug for mere end 64.000 hver af de her items her. Så det vil jeg putte i alle dem her. Og så skal vi glemme det her system hernede. Så skal vi ikke tænke på, om det vil løbe over og crashe min verden og sådan noget. Så har jeg fået opgraderet alle de der kasser. Nu vil jeg lige flytte mine ting herned. Alle mine saplings og alt det her. Sådan. Og så havde jeg i min taske her, der har jeg så taget... Det var den forkerte taske. Den her. Der havde en masse... Alt det her, det lå i mit inventory. Hvad hedder det? Oppe i... Mit system deroppe, det er der ingen grund til. Det vil jeg så godt putte herned. Hvor jeg hører de her til hen? Den sidste selvfølgelig. Okay. Og så tænker jeg, den sidste her, der har jeg ikke noget... Prøvede jeg at putte sand i? Det kan jeg godt. Kan jeg vokse sugarcane? Jeg kan ikke vokse sugarcane. Hvad med kaktus? Det kan jeg heller ikke. Hvorfor kan jeg putte sand i? Hvad kan vi vokse på sand? Den tillader sand, og den tillader det der, men jeg kan ikke få lov til at putte træ i. Og jeg har prøvet at slå op på hjemmesiden, der står bare, at den tager imod saplings og sådan nogle ting fra modpacks også. For eksempel, hvis du har en modpack, der giver flere træer, så kan den også tage dem. Men den fortæller for eksempel, at der står ikke noget om, den kan acceptere det her, de her chorus fruit. Og hvad kan vi vokse på sand? Udover de her to ting. Det ved jeg ikke. Men nu har jeg fået lavet det her, jeg har hængt nogle lamper op, i stedet for at have fakler på væggene, det fungerede ikke rigtigt. Jeg skal finde ud af, hvad jeg skal gøre ved alle mine lofter her. Herude der har jeg lavet det gråt, fordi, ja, det ved jeg ikke, da jeg kom herned, så skulle jeg have en eller anden farve, og så fortsætter jeg bare med det grå. Men jeg ved ikke rigtigt her, om det her røde, det skal blive her, eller om jeg skal lave det om, måske til en eller anden form for, måske nogle,
nogle oak logs. Hvis vi tager dem her for eksempel. Jeg ved ikke, om det vil passe med dem som loft. Så det måske matcher det der og det her nede. Det ved jeg ikke. Det kan være, I har nogle forslag til, hvad vi kan putte i loftet. Det kunne også... jeg mangler den der. Jeg tænkte på, om vi skulle bruge quartz måske. Men så bliver det måske for lyst. Det ved jeg ikke helt. Det kan være, I har nogle forslag. Hvis I har, så kom gerne med dem. Jeg vil gerne høre det. Nu har jeg ikke noget... Nu har jeg ikke noget træ på mig, fordi det hele er det røget derned. Jeg tænkte på, om jeg skulle flytte alt træet derned. Så jeg kan få tømt de her kasser her. Det tror jeg måske, jeg vil gøre. Men skal tit bruge træ, så jeg tror, jeg vil lade oak blive heroppe. Og så flytte alle de andre. Ja, det tror jeg, jeg gør. Ja, her med jer. De står og hygger sig. Hvem er det, der... Hvem er det, der vil have kul? Hej. Har du fået nyt? 2 skal han have den her gang. Okay. Ja, ja. Fint nok. Jeg handler lidt med dem, hver gang jeg går forbi. Og så får jeg nye ting. Så jeg tror, jeg vil stoppe for i dag. Det er jo ikke så langt et afsnit. Men vi fik lavet en god lille farm hernede. Det er jeg rigtig glad for. Så jeg vil slutte. Tak fordi du så med. Pas rigtig godt på dig selv. Og så ses vi næste gang. Hej, hej.